Hej hej, mit navn er Brian. Du er landet på Den Danske Brumbasse, det er min kanal. Velkommen til. Det jeg vil her nu her i dag, ikke også, det er faktisk lige for julen afsluttet, vil jeg så sige god jul gange 8. Det kan du så heller ikke se, fordi der er, det er også noget glans noget. Det kan godt være, det slet ikke fungerer. Op i mosen med det. Nu skal I se her. Det hele drejer sig sådan set om, at jeg faktisk også har fået nogle julegaver. Jeg har fået en ting fra noget, der hedder NT. Jeg sidder lidt og tænker på, om det virkelig er meget mørkt. Det er slet ikke det, vi skal snakke om, Brian. Nej, det vi skal snakke om, det er en lille julehilsen fra NT. Og de har skrevet, hvad de skrev. En lille hilsen. Hjerte. Tusind tak for din indsats for at få kunderne trygt og sikkert rundt i Nordjylland under de svære og omskiftelige vilkår, som vi alle sammen oplever i øjeblikket. Ja, corona, hvis du skulle være i tvivl, og du ser det her ude i fremtiden. Din indsats gør en stor forskel, og er meget værdsat. Så de værdsætter mit arbejde, hvordan gør de det? Det gør de lige med sådan en der. Det her, det er ikke sponsoreret, og det er det så lidt alligevel. Det er faktisk sponsoreret dem der. Der er nogen, der sponsorerer det her igennem dem der til den her. Det vil være sådan, det er. Så lægger vi det der derude. Så det næste, det er... Det var simpelthen NT, der var enormt glad. Jeg har ingen saks med, så jeg håber, det kan lade sig gøre. Det kunne godt. Det her, det er fra en af mine børn i bussen, der hedder Lykke. Lykke, han giver mig den her. Det er spændende for at se, hvad det er for noget. Tronisk stegepande. Nej, det var det ikke. Men det er lige så godt som en stegepande. Altså, bortset fra, man kan ikke stege noget. Ja. Toffifi! Nej, tak skal du have, Lykke, hvis du nogensinde ser den her. Og NT, tak for det derovre, hvis I nogensinde ser den her. Så har jeg en pige, der har... jeg kører med hende om morgenen sammen med de andre. Og senere på dagen, så kører jeg hende alene. Hun har givet mig den her kurv her. Og så har hun lavet en lille besked hernede, som jeg skulle læse. Hun har selv skrevet, hun siger. Hej Brian, jeg vil ønske dig en rigtig god jul og et rigtig godt nytår. Tak for et dejligt år, hvor jeg har kørt sammen med dig. Her er en tidlig julegave til dig. Men jeg åbner den ikke før jul alligevel, så det går nok. Tak skal du have, Karoline. Tusind tak for det. Kærlig hilsen, Karoline. Det er det, der står. Tak skal du have, Karoline. Den gemmer vi lige. Så skal vi lige se, hvad Karoline hun har givet mig. Det tror jeg nok, lige skal. Det her, det er cellofan. Og cellofan, det står jeg faktisk og mangler i farvede udgaver. Og jeg har ikke kunne finde nogen steder, hvor de sælger dem. Jeg er lidt mere på den, end jeg er med på den. Så det er jeg faktisk lidt træt af. Jeg kunne godt tænke mig den i rød, blå, gul, grøn, orange, lilla. Ja. Så hvis du kender nogen, der har nogle kontakter derude, må du gerne hjælpe mig med at skaffe sådan noget der, fordi det kunne jeg faktisk rigtig, rigtig godt bruge. Nej, det var svært at pakke ud, men det var rigtig godt pakket ind. Tak, Karoline. Se, så har jeg fået sådan to pilsner her. Det kan godt, vi ikke skal ud og køre. Blaster. Og så har jeg fået en æske bæske chokolade her. Ej, den ene det var Bøg, og den anden det er Anton Berg. Okay, yes. Og sådan en der, og så har jeg fået den her også. Nej. Jom, jom. Det glæder jeg mig til, og I kan ikke se en dyt igen. Vi kører lige lidt baglæns her, sådan der. Der er to pilsner. Skal vi se, etiketterne de skal være den frem her, skal ikke det? Vi kunne også lige tage... Det her, det er simpelthen, hvad jeg har fået af mine skolebørn. Og NT og den slags. Det er da fedt. Bare fordi man passer sit arbejde, så får man lige... Det er da fedt, hva'? Så kan man lige få sådan noget. Og nu kan jeg jo godt lide chokolade, så det gør mig overhovedet ingenting. Bayern, dem skal jeg nok. Altså, det skal jeg nok. Det, vi finder en løsning på det. Tusind tak til NT, til Karoline og til Lykke. Ja, tak skal I have, fordi I er så søde og giver mig sådan noget. Godt, så ud med det til siden, fordi nu kommer der nemlig noget her, hvor jeg tænker... Jeg gav min datter, og I har set mig pakke en gave ind til hende. Så tænker jeg jo straks... Nu skal I dele lige også se, hvad hun giver mig i gave. Så hun har lige en lille gave hernede. Kan ikke huske, om hun sagde, at en af dem skulle pakkes op først eller noget som helst. Men der står til far fra Emma. Yeah! Jeg håber, du selv har pakket den ind, stumme. Og hvis du ikke har det, så er det også okay. Men du ser ud til, at du har gjort dig umage, og du har brugt rigeligt med tape, så det er godt. Og vi flår skidtet åbent her. Det bliver så godt. Hold da.
Der er i hvert fald blevet brugt gavepapir nok. Sådan, dygtig pige, det er jo godt. Ja, men er så godt. Sådan. Og så har jeg igen et problem, for jeg har intet at skære med herinde. Det her, det kommer lige til at tage noget tid, tror jeg. Mindre jeg er så heldig, at jeg finder et. Det gør jeg. Jeg fandt et svag punkt. Svag punkt på den der også. Yes. Og så svag punkt på den der også. Nej. Men det finder vi lige. Sådan der. Yes. Sådan. Jeg skal bare lige have den der til at give slip, og den der til at give slip, og den der til at give slip. Hvad har vi så hernede i? Det ved jeg ikke. Det finder vi ud af lige om lidt. Nej, mere gavepakke. Nej, julepynt. Nå, hvor det er fint. En lille nisse. En lille stjerne, min datter selv laver. Ja. Yeah. Og hvad har hun så her i? Nej, den kan jo næsten gå i stykker, den her. Hold da op. Ej, hvor er den fin, hva'? Et juletog. Nej, hvad er det? Jo, nej. Jeg tror faktisk, det er en slæde. Jeg tror, det er julemandens slæde med hans gavepakke bagpå. Eller en stor forvokset bamse. Okay, sej. Hvad har vi så her i? En gave for sig selv også. Der har hun været dekorativ, eller hvad? Nej. Jeg må ikke ryste pakkerne. Nej, hvad har vi her? Der har vi en sten. Har vi en sten? Ja, vi har ikke bare én sten. Det er en fin sten. Det er en rigtig fin sten. Det er en sten. Og så har hun pakket noget mere ind her. Nej, en sten med huller i ud over det hele. Ej, hvor er den fin. Den er også fin. Du. Hey. Yes, super du. Det var dejligt. Hov, så må hun nok hellere gemme den her, fordi sådan nogle her, de kan altid genbruges. Som I lige så. Der var ikke noget at ringe i, der var sten i. Sådan. Det var bare dejligt. Sikker en gave. Ned med det. Derovre med det. Nej. I love you. Med tre hjerter og en stjerne. Yeah, baby. Det er min datter, der har skrevet den. På engelsk. Jo. Hun er begyndt på engelsk. Og nu går vi rigtig i gang med det engelske sprog. Der. Nå, hvad har du så skrevet, bitte ven? Kære far. Du ved, at jeg elsker dig. Nu er vi jo ved at være ved julen. Og du skulle da have en gave af mig. Jeg håber, at du bliver glad for gaven, og at der er nogle gode ting, som du kan bruge. Og have en god jul, og vi ses. I love you! Det er min datter. Det har hun selv skrevet. Hun er bare dygtig. Jeg er faktisk helt vildt stolt over min datter. Hun er sindssygt god til at... I hendes alder kunne jeg ikke sådan noget. Jeg var simpelthen dør til det med at skrive. Og især så det var læsbart, eller læsligt. Men det var fordi, at jeg havde for meget krudt i numsen. Det var der en doktor, der sagde i hvert fald. Jamen, han har for meget krudt i numsen nu. Han er værre noget. Hold da. Hvad er det for noget? Hold da op! Så prøver vi det lige igen. Hold da op! Hold! Nej, den dufter godt. Er du rå? Er du vanvittig, den dufter godt, mand. Bare når jeg løfter låget, så kommer duften lige i fæsen på mig. Øj, den dufter godt, mand. Nej, den dufter godt. Er du vimmer? Skal den skrues af? Skal den trækkes af? Hvordan er der? Tusind tak, Stumpe! Hold da op, den dufter godt nok fint, da. Tak skal du også fik, mand. Hugo Boss. Ej, den dufter godt. Er du vild i hytten, mand? Det har simpelthen fået min datter. Det har fået min skolebørn. Det har fået det her min datter. Den der. Og den der. Stjerne. Og den der. Nissepigen, der ikke kan opføre sig ordentligt. Hvorfor er hun ikke kan det? Jeg ved ikke. Det er typisk nissepiger. Trollerit, trollerat, trollerot. Nu er spillet. Og så to fine sten. Tror det bliver bedre herovre. Det er nogle fine sten. Til dig og din familie, der ønsker jeg en glædelig jul og et rigtig, rigtig godt nytår. Yes. Pas på jer selv. Og nu kommer vi til nytår, og det er min favoritaften. Men jeg hører desværre, at man er på vej til at aflyse den, fordi der er nogen, der går og samler stemmer ind, eller underskrifter ind, eller sådan noget. De vil åbenbart lige pludselig ikke holde nytår aften, og noget med nogle dyr og noget. Så nu fratager man mig al den glæde, der er ved hele nytår. Ved hele året, faktisk. Jeg er slet ikke så juleagtig. Altså det, jeg har ikke engang... Alt det pynt, jeg har smidt op, det har jeg smidt ned igen. Det tog mig lige akkurat ingen tid, fordi jeg overhovedet ikke noget op i år. Jeg gider ikke at pynte op til jul. Der er kun mig herhjemme.
Så det gider jeg ikke bruge tid på. Men jeg synes, det er helt vildt for dårligt, at folk de vil indsamle underskrifter. Altså, vi har altid... Jeg kan godt forstå, at man har nogle dyr, der går lidt i panik og sådan noget der. Det kan jeg godt forstå. Men det skal dele nemlig ikke fratage glæden, eller... Det er nok lige indtil jeg selv er hundeejer igen, så forstår jeg det. Men indtil da, så er det den eneste dag til året, jeg ser frem til. Ikke engang min egen fødselsdag fejrer lige så kraftigt. Jeg er på vej til at spare sammen til næste år, og så sige, ved I hvad, vi skal dele nemme, vi skal have... Så tager man. Men det var sådan en idé, jeg havde, ikke? En idé, og det er typisk mig, jeg har nogle idéer. Den her idé her, den går ud på at tage fra de der kæder, vi alle sammen kan komme tæt på. Altså Bilka er ikke alle steder i landet, og man skal køre langt efter det. Hvorimod Hjem og Fix, Aldi, XL måske, det ved jeg ikke helt med Harald Nyborg, men ligesom tage nogle gængse steder for os alle sammen. Og tage et fast budget, der siger 500 kroner, så man så siger, okay, jeg smider så, de havde ikke en til 500, de havde så en til 600, så tager vi den til 600, sammenligner den med de andre. Det har jeg sat mig frem for, at det var det skulle være næste år, men nu er lige før, jeg er sådan lidt ved at tro, at jeg et eller andet sted bare skal nyde den her nytårsaften, fordi det måske bliver den sidste med krudt og fyrværkeri, fordi folk de er helt undelige og vil afskaffe krudt nytårsaften. Så er der ingenting ved den aften længere. Intet. Så er jeg lige så godt bare tage på arbejde. Sådan en dag ligesom alle andre. Ingen mening. Ingen fylde overhovedet. Nå. Men glædelig jul og godt nytår. Og så håber jeg, at vi ikke er så uheldige, at de afmelder næste nytårsaften, eller i hvert fald krudt, for det er det krudt, der gør det. Det er det, jeg synes, der er sjovt. Tak fordi du kiggede ind. Mit navn er Brian. Hold den flyvende. Det ved jeg ikke. Det er åbenbart meget mørkt deroppe, hvor du er. Det er nok for, at jeg kan være mere belyst. I don't know. Key light lidt mindre mørk, så. Det kan godt være, det lige overkendt med den der ekstra badun der bare gør det rigtig, rigtig dejligt blød og smør-agtigt noget. Sådan der. Sådan. Så tror jeg, at skisen, vi kan se, hvad der sker. Så kan vi lige finde et eller andet useriøst. For eksempel sådan noget som det der på mit bord der. Det er der ikke, når det kommer igennem den der. Eller hvad man skulle vende den om, og så fjerne den der, jeg har. Det er fordi, jeg har intet lys dernede foran. Det er faktisk lidt uhyggeligt, det har jeg aldrig prøvet før. Alt skal holde sig. Men der er et eller andet sted, der er masser af lys. Jeg ved ikke, hvad jeg har gang i. Nå. Men det gør jo så, at jeg kan stille det derud. Hej, så I det? Ja, godt. Sådan. Super duper. Skal vi se, hvad skete der? Så faldt den bare lige ni. Nå, så gør vi lige noget andet. Så sitter vi den bare lige fast der. Skal der slet ikke komme ind ud af det? Så er der en dalende mængde flyve nogle steder. Sådan der. Så. Nissepige, sit pænt. Se pænt, nissepige. Sådan. Det er hun er enormt dårlig til at høre efter. Ja, det. Minder mig om nogen. Andre også. Er det enormt dårlig til at høre efter. Kvinder generelt. Ej. Drille nissen, det må han godt. Han må godt drille. Det må man godt. Ellers er man ikke en ordentlig drille nisse.